fordi jeg selvfølgelig er skuffet over, at jeg ikke fik den pris. Og jeg synes også, at jeg har gjort det godt, men sådan er det. Nej. Kære venner og jeres familie, det er en stor ære for mig at få lov at stå her foran jer i dag. Jeg har glædet mig rigtig meget. Nu står jeg der. Jeg kan ikke lade være med at blive lidt nervøs. Så jeg håber, at hvis jeg rejser om, at der er en læsested. Nå ja, der er mange. Tillykke med det, drenge og piger. 6 år er gået. For nogle er der endda gået endnu længere. Mange af os husker sikkert dengang brevet fra universitetet kom ind i brevsprækken. Vi kunne fortælle familie og venner, at vi var sluppet igennem nåleøjet og skulle ind og læse medicin på SDU. På daværende tidspunkt, der virkede de 6 år mod rigdom og berømmelse meget uoverskuelige, men nu står vi her altså. De 6 år, de er fløjet afsted. Hold fast, hvad det med hurtigt. Vi er blevet voksne. Nogle af os har stiftet familie. Håret er blevet tyndere. Rynkerne er så småt begyndt at markere sig i panden. Men vi er også blevet meget dygtigere. Det sidste halve år har vi været igennem et 12. semester, hvor vi har repeteret mange af de vigtige ting, vi har lært i vores skole. Det har været et semester, hvor brikkerne i puslespillet er faldet på plads. Og hvor skræmmende det nu lyde, så er vi nu klar til at komme ud og skulle stå på egne ben. Mange af os vil formentlig føle os som det kære Dolly og Bambi på glat is, men vi skal nok klare os. Vi skal nu ud og varetage en vigtig rolle med et stort ansvar i et sundhedssystem, som har høje forventninger til os. Vi skal være professionelle og akademiske i vores virke. Vi skal kunne lede, samarbejde og kommunikere. Vi skal fremme sundheden. Og så skal vi være medicinske eksperter. Vi skal med andre ord ud og varetage de 7 lægeroller. Men vi må ikke glemme, at vi er mennesker, og vi skal ud og arbejde med mennesker. Og det skal vi huske at stoppe op og tænke over i en travl hverdag. Det er et stort privilegium for os at få lov at komme så tæt på vores medmennesker. At få lov at hjælpe dem med noget så personligt og betydningsfuldt som deres helbred. Men vi skal huske at respektere og værdsætte den tillid, som vores patienter viser os. Herudover skal vi tilegne os en masse praktiske færdigheder. Vi skal jo både sy, skære og stikke og kanulere og intubere. Men vi må ikke glemme, hvor dygtige vi er. Så. Vi skal takke familie og venner for tålmodigheden. For forståelsen i alle de tilfælde, hvor vi har måttet melde fra og takke nej under manglende overskud. Jeg vil ønske, at vi kunne sige, at det var et overstået kapitel. Men jeg må sige, at jeg tror, at vi alle går en travl tid i møde. Det bliver en overgang fra et par timers forelæsning dagligt til fuldtidsarbejde og 16 timers vagter i selskaber i forvagtskalder. Det bliver en overgang fra at være studerende til at stå med ansvar for menneskeliv. Vi skal være ydmyge. Vi skal udvise omhu og samvittighedsfuldhed. Vi skal dygtiggøre os. Og vigtigst af alt, så skal vi søge hjælp, når vi ikke selv kender svaret. Men vi skal også være stolte. For det, vi skal ud og lave nu resten af vores liv, det er betydning. Vi skal hjælpe de, der er ramt af sygdom og ulykke. Der er en større drivkraft og tilfredsstillelse ved at arbejde, kan jeg ikke forestille mig. Og vi bliver til med at betale for det, så vi er i sandhed heldige. Jeg vil tillade mig at nævne en iblandt os, som til årets embedseksamen beviste, at hun har den vilje, der skal til for at komme frem her i verden. Hun hedder Petrine, og det hele det udspringer af, at Petrine og jo flere af vores kvindelige medstuderende vælger at planlægge deres graviditet, således terminen falder i dagene for embedseksamen. Og jeg kan ikke svare på hvorfor. Men natten til tirsdag, hvor den første mundtlige eksamen finder sted, der får Petrine beder. Hun ringer til den ansvarlige for embedseksamen og spørger, om hun bliver flyttet fra eftermiddagsholdet til formiddagsholdet. Det gør Petrine, fordi hun vurderer, at hun således lige kan nå rundt på dagens ligesstand, inden hun deler sig. Det forlyder sig, at Petrine blev
kørt rundt i en stol under eksamen. Og jeg så det ikke, men jeg tror, I skal forestille jer noget i stil med en kortege af eksamensvagter, sygeplejersker, jordmødre og fødselslæger, der kører Petrine rundt til eksamen. Onsdag, hvor vi andre har hviledag, der føder Petrine en lille dreng. Tillykke med. Og torsdag møder hun igen op til eksamen og leverer en flot præstation. Hun er jo så også et piruletter den dag. Hun sidder i blandt os i dag, og hun er læge, og det er billigt, og det er flot, og hun har min største respekt. Tillykke med, Petrine. Afslutningsvis så vil jeg bede jer sende en tanke til Maria. Vi er en blandet årgang, så til de af os, der ikke nåede at lære Maria at kende, kan jeg fortælle, at Maria var en medstuderende, der skulle have startet sammen med os på ugekurserne, men desværre på tragisk vis gik bort få dage før studiestarten. Maria kom oprindeligt fra Norge. Hun læste bacheloruddannelse i Prag og kom så til Odense og læste kandidaten. Hun elskede sit studie, sine venner i Odense. Hun var betænksom, vældig, flittig, og hun klarede sig flot. Og i sommerferien sidste år var Maria i Norge for at besøge hendes mor. Og desværre så hen mod slutningen af ferien, der blev Maria syg og fundet død få dage før studiestart. Og vi sender hende vores tanker. I forlængelse af det, så vil jeg have lov at sige, kære venner, i vores fag, der er rigeligt arbejde til alle. Det vil der altid være. Men jeg vil håbe, at I ikke vil lade jer fortabe fuldstændig i det. At I husker at nyde jeres liv, at nyde jeres familie og nyde jeres venner. Og så vil jeg bare have lov at sige, at jeg glæder mig fantastisk meget til at møde jer som kollegaer om et øjeblik og mange år i fremtiden. Tillykke med det.